Der er én fucking indkøbsvogn, og der er 5 mennesker, der skal putte ting i indkøbsvognen. Så kan jeg lige tage det der beta-lort på. Jeg har ingen anelse om, hvad fuck det er, du sidder og snakker om. Jeg har aldrig spillet det lort på. Bro, vi er 5 mennesker. Og der er 5 mennesker, der skal putte ting i indkøbsvognen. Det betyder, at hvis vi ikke splitter op, så er det fint nok. Men hvis vi splitter op, så skal vi fucking finde hinanden for at putte tingene i indkøbsvognen. Ja, når man taler rigtig højt. Og så åbner den helt. Okay. Hvad er det lortebrun? Jeg har fået fikset min mic. Det er godt. Nice, bro. Nu er den høj igen. Jeg ved ikke, hvorfor fuck den var så der førhen. Dejligt. Nu er den alt for høj. Nej, det passer perfekt det her. Nu skal jeg skrue ned for dig, for at du er helt perfekt før. Super duper. Hvorfor det? Hold da op. Au. Okay. Skal vi fucking køre eller noget? Ja, jeg skal lige fikse min lyd. Ja, det kan jeg godt mærke, at vi skal. Har du sat den til normal lyd før, som før, eller? Det tror jeg har det. Ah, okay, fuck det. Oh my god, det var højt. Fucking grim, så... Ej, stop. Okay. Jeg har fundet loot. Ja, money. Stop! For helvede! Så... Så stille. Du kan fucking lege dodgeball med item. Jeg har fundet en ny. Mistede du liv? Nej. Ekstra Altså, må jeg ikke nok den der over, eller? Oh my god! What the fuck? Nok hvad? Går de i stykker? Ja, okay, vi tager det ud. Fuck er det der? Oh shit. Det er sådan en svin, vi skal løbe fra. We gotta bounce. Ja, lad os fucking dør. Bro, jeg skal lige tabe noget, mand. Nej. Åh. Jeg skal ikke den vej. Følsom er den lige, mand. Nå, han er død. Bro, I bliver jo nødt til at forklare mig, at jeg tænker går i stykker sådan der. Det ved jeg jo ikke. Hvem er det, der onanerer herinde? Nej, skat, ud derfra. Løb! Tag mig ned! Protect your neck. I bliver simpelthen nødt til at forklare mig noget mere. Hvad er det, jeg skal? Du skal bare finde en loot, item. og så skal vi cash Ja, ind. det forstår jeg godt. Find loot, overlev. For ikke at smadre lootet. Og så op i højre hjørne, så kan du se, at der står 0 ud af 2. Okay. Det betyder, at der er 2 extraction points, så vi skal samle nok til at extracte 2 gange. Fuck, du. Pas på! Holy shit! Oh my fucking god. En idiot. Og alting er bare fucking skrøbeligt eller noget. Yeah, pretty much. Åh, der er en fucking valuable! Og du kan, hvis du scroller ind og ud, så kan du sådan tage det tættere og længere væk fra dig. Fuck, jeg er god, man. Den skræger. Oh shit! Ew, bro. What the fuck is that? Hvad gør den? Hjælp. Den dræber. Alle monstre dræber. Hvis du ser noget, der ikke er os, så skal du bare... Okay. Så hvis du ser et monster, så bare crouch og gem dig ind under dig. Kan I ikke sige til mig, hvad jeg skal gøre, når vi encounter sådan en der? Du skal bare løbe. Det er løgn! Det er løgn! Og hvad gør vi så? Hvor løber vi hen? Skal vi gemme os under sengen? Åh, det skal vi! Nej, der er sådan en kælling. Åh, vent. Nå, hej! Jeg så sådan en monster. Var det Janke, der døde? Der kom på væggene. Den er her. Jeg tror, den jagter Janke. Det står lige der. Jeg tror, Skal der en skide vogn? Nå, den Nå, den er stok. Den er stok. Nå, den er stok på karten.
What the fuck? Not so tough now. Nej, noget lad lige. Den smadrer vores ting! Okay. Jeg har den rundt om bordet. Skynd jer ind om bagved! Jeg dør nu. Jeg dør her. Nå, skal vi skære ned i den der gang, eller hvad? Fuck. Har der boogie. Trust. Hvad gør jeg med boogies lige? Skal vi have Vi skal have... putte dem op i vognen, og så skal vi have om dagen, hvor vi sælger genstandene. Og hvor er den der killing? Hvor fanden var jeg? Åh, det er fucking dude. No, you can't get me over here. Okay. Maybe you can. No. No, you cannot get me over here. No. Hvad nisse? Clutch-ministeren, mand. Okay, hvad så? Hvad så? Hvad så? Ej, der er no way. Oh my god. Hvad skal jeg altså? Skal jeg hente tv nu? Hvor fuck er det? Men Oliver Eggert, jeg kan jo ikke lide hende her luderen. Hun er farlig. Kom bare med mig nu. Ej, ikke det der nu, gamle. Hallo, ikke rør den! Fucker, mand! That's right, bitch. Nu er det jo fucking busted. Ej. Din fucking gnom. Nej! Fucking luder gnom, man. Nu kan jeg ikke... Kan jeg ikke redde mine venner. Shut the fuck up, bro. Verdammt. Så. Fucking radio. Ej, jeg er stadig ikke nok. Nej, Habibi. Det var lige den ene gang, jeg ramte den på fucking væg. Ej, det er en fucking så seriøst. Nej, det er overhovedet ikke særlig sjovt. Skal jeg bare dø? Så skal jeg ud og fucking... Ej. Kom her, din møgko. Jeg skulle ligge oven på vognen. Din fucking sol. For helvede. Det var godt. Nej. Så er der slåskamp, skat. Hvad? Der er slåskamp! Forbliv væk fra mig. Gå væk. Nej. Nej, hvordan bruger jeg flammekasteren? Nej, det kan jeg ikke. Så. Så skal jeg... Nej. No! Finish him! Hvad er det? Oh shit. Dø med svær! You bitch! Oh! Dø! Blev ikke ramt! Giv mig hammeren! Dø! Nej! Ja! Ui! Nej! Dø!
Lukas. Nej! Dø. Hvad er det her? Ud med! Nej. Bitch! Tillykke, Jeg så ikke noget andet Skært! end at prøve at ragdoll lige nu. Flamesy and exertion, because I want to see this explosive firepower coming Oh. out. Der er en kravlemikkel. En kravlemikkel. De kan ikke hoppe. De kan bare hoppe op på det her, så kan de ikke nå ind. Fuck. Gå væk! Hop der videre, mand! Altså... Du sagde de ikke kunne fucking få os heroppe. Hvad ved du, Bruce? Du stod der, bro. Hvorfor der? Hey, Lars! Hvor er det?